Jeg skal også have lidt mælk i. Barnet kender nu mange ord og begynder at sætte dem sammen i sætninger. Det er ikke sikkert, at de udtaler ordene rigtigt, men I skal ikke rette på dem. Blot gentage ordet korrekt. Vil du lave mad til mig? Jeres barns sprog er afhængigt af, at I hele tiden præsenterer dem for nye ord. Det gør I naturligvis i hverdagen, når barnet for eksempel er med til at lave mad. Det er også vigtigt at lære ord for de ting, der ikke er derhjemme, så tag barnet med ud, for eksempel på legepladsen. Der er der mange ting at tale om. Forskningen har vist, at der er en tydelig sammenhæng mellem det antal ord, et barn kender, og så muligheden for at blive dygtig til at læse. Så tager hendes hat af nu. Barnet kan nu indgå i dialoger og lære, at man skiftes til at tale og lytte. Jeg skal lige prøve igen. Barnet bruger sproget mere og øver sig hele tiden. Jeg kan godt en anden. Det er derfor vigtigt at anerkende og opmuntre, så barnet motiveres til at fortsætte. Dialog kan man også øve ved at læse og inddrage barnet. Tal om forsiden, spørg hvad bogen handler om. For at svømme sig en tur med sine store ven. Læs den samme bog mange gange, så barnet lærer den godt at kende. Det er fordi mor, jeg snart i. Stil spørgsmål til historien og lad for eksempel barnet fortælle bogen for dig. Vi ved ikke, hvad det er. Kan vi? Tal om ordene fra bogen. Hvad betyder de? Hvad hedder de på andre sprog, vi kender? På biblioteket og i bogormen kan I låne gode bøger, der passer til barnets alder. Far, se det! Wow, Når I leger med jeres barn, lærer det mange nye ord, og I kan hjælpe dem til at sætte ordene sammen til sætninger. Brug gerne de samme korte sætninger mange gange. Hvor skal den mon være? Kan du finde den og den brik? Barnet er nu god til at tale og forstå sit modersmål og er godt i gang med at bruge det danske sprog. I vil måske komme til at opleve, at barnet i perioder bruger det ene sprog mere end det andet. Det er helt normalt, at det ene dominerer. Barnet kan også have perioder, hvor det ikke taler så meget, fordi det bruger kræfterne på at lytte og samle ord ind. Det er vigtigt, at barnet møder begge sprog og oplever, at de er lige vigtige og anerkendte af omgivelserne.